Halløj, og velkommen til den sværeste challenge i Fortnite. Og det er måske også lidt løgn, men jeg har aldrig failet en challenge så meget, hvis man siger sådan. Og det er så simpelt. Det er det, der er det dummeste. Det er simpelthen den her. Hvor er den henne? Der. Den her. Tak, buschaufføren. Det er det mest irriterende nogensinde. Fordi enten så husker jeg at takke buschaufføren, og så stod jeg op spawn. Eller også så glemte jeg at takke buschaufføren, og så kom sådan helt til sidst. Og altså, ja, det er forfærdeligt. Inden jeg gik i gang i dag, der tror jeg, jeg havde to af dem allerede. Og så havde jeg spillet en hel dag, og jeg har fået de sidste tre. Jeg er lige blevet færdig med dem nu, efter flere timers game. Altså, det, jeg glemmer det. Det er virkelig dumt. Så det er simpelthen det sværeste, jeg nogensinde har prøvet i Fortnite indtil videre. Det er at skulle huske den dumme buschauffør. Og så går der nogen og siger, ej, det er clickbait, det her. Det må jeg også godt synes, det er. Men for mig det er det simpelthen, jeg har aldrig brugt så lang tid på sådan en simpel talen som det her. Jeg simpelthen bare glemmer det. Det er så dumt. Men ja, hvis I kunne lide videoen, trods alt, så må I gerne bruge koden kunde ind i itemshoppen. Og så også abonnere og like og sådan ting. Og så skal I huske at nævne, at når I ser den her video, samtidig med at I ser den her video, der er det første afsnit af Pondus Plus Plus kommet op på min second kanal. Så hvis I gerne vil se det, så gå derind. Der er et link ned i beskrivelsen. Jeg rocker bare hende her igen. Hvad skal man i dag egentlig i 14 days? Der skal du finde badring. Swimming holes. Er det sådan... Ved du, hvor det er? Jeg har lige fundet en badring. Jeg har fundet en. Hvor fandt du den her? I Lutlække. Og det er ikke nat, så vi kan ikke få den der på borgen. Nej. Oh my god. Jeg kigger med efter hver game. Lama! Lama? Lama. Nå. No. Min marker. Jeg fandt faktisk en i min sidste gang. Jamen, det er mærkeligt. Altså, siden jeg satte op, jeg fandt ingen overhovedet. Og så spillede jeg med dig i går. Og så fandt jeg... Jeg ved ikke hvor mange. Boldmange. Men jeg kørte racer. Er det en anden mission? Du skal gøre det over i ørkenen først. Men var der ikke andre? Det skal også support by the RV park. Det er den der over ved siden af Mega. Ja, den der ikke. Og vi skal herover. Nå, tag lige en quad crasher. Hvad skal jeg? Skal parkere den på en af dem der. Stop af, slap off. Sådan der, og så kan du tage den. Nå ikke. Og det virker med dig, kan jeg se. Han har headshotet ja. Ham, 88 ham nødvendigt. Hvad er der fedt ved det altså? For helvede, jeg tager jo ikke forhold til New Age. Nej. Den anden ramte 100 der om. Skjold. Åh, oh, hvor. I død. Ja, er flere, der skyder nu? Var det en combat hernede? Det var det. Where is it? Og du markerer den faktisk næsten lige på. Oh shit. Så lyder den som en lama, når man er tæt på. Der kan blive lazy, kunne det nok godt være en. Ja, der er 100% en, og så er der sikkert en. Enten herop, eller måske søg nede i Fatal. Der var heller ikke nogen speech party. Det var godt, der var der. Han er lige på sådan her måde. Ja, de er væk for mig. Ja, jeg løber. Der er nogen andre, der spiller. Ah, fuck, det var det ikke. Jeg tænkte, det var min væg, det der. What? Nej, ah, det er unlucky. Du har markeret... Ja, det ved jeg faktisk ikke. Er det en fugl? Er det en fugl? Nej. Gammel sang. Ja, det ved jeg faktisk ikke lige, hvad fanden. Er det en ring, jeg har markeret? Er ringen der? Men det kan godt være, du har gjort det. I don't know. Kan man se sådan en? Ja, jeg kan se den. Den er nede under broen. Yes, yes. Oh, det er trælt, de der chok splashes, de ikke tæller som utilities endnu. Nå, de skylder ikke over en anden side. Mop. Hvor langt skal vi? Jeg tror også lige op og kigger derop, om der er sådan en herop. Juhu. Så går jeg op og gør en grøn sten. Er der en unicorn et eller andet sted her? Unicorn. I don't see one. Dang it. Helt inde i fisken. Ja. Sådan helt ned og sådan noget vandet ind i fisken. Okay. Ah, okay, jeg kommer. Ej, jeg glider ned. Oh god, Lord Jesus. Holy shit. Oh god, han læser mig. Fint nok. Han er nødt til at vide, og alt det der kommer med. Hej. Hej. Og man kan sige, du er ikke som sådan en plebs, jo. De virker bare.
Du så bare bimse skin. Det er en pleb. Ja, det er en pleb. Hey, vent lidt. Nu skal jeg lige teste noget. Hvad sker der? Hvad sker der? Okay. Hvorfor kan du ikke slukke et bål med den der? Jeg slukkede bålet. Det tog bare lidt tid. Ja, det gjorde det vel nok. Der er nogen, der er oppe i dronen her. Gyder fed! Han er om 69. Bare bliv ved. Du bliver bare ved. Bare hakke lang. Oh my god. Wait, what? Ah, der. Han er død. Der er to. Og jeg vælger lige at flyve. I er begge to low. Ja, ja, det er Everything under control, again. Det er usuelt. Jeg lander oven på dem her, det kommer til at fordryde, men nu gør jeg det. I'm doing it. I knocked one. Yes. Hello, welcome to the party. Thank you very much. I'm Er det ikke? Der er et hold mere, er det ikke? Hello. Au, der var en anden. Og en års. Han er low, han har 30 HP. Yep. Nice. Where? Somewhere over there. Alright. Somewhere over the rainbow. Jeg burde stille op til X-Factor, synes du ikke? Ja, det synger kraftigt meget. Ja, men det er sgu ikke godt. Man kan ikke sige en stor uden det begynder. Nej, det er faktisk... Nej. Jo, nogen kan man nok godt, men jo. Et problem er bare, at jeg kan mange sange, men jeg kan ikke kun have lidt af teksterne. Ja. Altså, de skal den her vej, kan man sige. Ja, men vi er aggressive. Okay. Bare sure. En low. En meget low. En død. Så. Nice. Det var third party, der vinder noget. Oh, nice again. Okay, så tog du væk. Ja. Third party squad. Oh. I er mod nord. De flyver på en quad crasher, den her. Ah. Fair nok. They believe they can fly. Og den ene er hoppet af. Okay. Jeg skal lige få lige lidt det hele, den kommer der. Den er meget low. Der var ingenting. Hvad vil han? Hvad laver han? Jeg ved det ikke. Okay. Ja, Annie, er du ok? Annie, er du ok? Er du ok, Annie? You've been hit by, you've been struck by a smooth criminal. Du. Wow. X-Factor, here we come. Eller her er I come. Ja, jeg skal godt nok ikke, men det kan jeg. Du kan være dem, der står ved siden af jer og taler godt om mig. Oh my god, jeg drejer rundt. This is so amazing. Jeg lander på en grøn pistol. Fuck me. Der er mange. Jeg hører en fortbag. Og lægger ind nok, så. Ej. Nå, det er derfor, jeg kan gå. Han er kæmpe godt kamufleret med det der grønne skin. Også selvom det ikke er grønt. Ej! Overlæg! Dobbelt HS'et. Masser af liv. Han var sgu lige i skyg, så jeg kunne se den. Det er simpelthen uheldigt. Han har rundt og må tage ham. Vi skal lige, gøre noget her, mate. Du må lige vente lige 2 sekunder. Sådan. 2 sekunder, jeg har ikke noget byg med. Sådan. Så jeg låner bare din bygning ud. Nej, han er ven. Kan du snakke bagfra? Wow! Jamen, jeg har ikke noget byg med. Jeg kan gøre noget. Nej, panik. Og perfekt tidspunkt, at lige kommer ind bagfra med en sniper. Nå, vi fik den der dumme sødhest, som jeg kan se, som en ny unicorn. Fucking søhest, man. Folk her. I don't care, jeg skal hjem. Okay, jeg observerer dem lige lidt. Der er sgu da en lige ved siden af mig, du er lort til at observere, man. Ja, okay, det viser jeg ikke. Har jeg en her med 12 HP? Ja, der kommer en sur kæreste op. Okay. Men jeg distraherede ikke. Jeg fik den ene kæreste op. Kom her. Bare pæren på mig, ham her. Men han er hvide. Oh my god, oh my god, oh my god.
tror lige, vi skal snakke om vores venskab her. Altså, jeg siger bare et andet game, der... Jeg siger det bare! At der skød jeg to ned til omkring 10 HP, som du jøjnede væk to. Det var også fortjent. Okay. Fæst du har jøjnet herovre. Ja, det... Er du okay, wow. Let me in! Let me in! Okay. Ej, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Det er det da. Oh my god, fuck, jeg skød. Oh my god. Han har en combat ham, ja. Den lægger han af. Du søtter ham. Jeg glæder mig til i morgen, når jeg får min nye mus. Jeg kan ikke overhovedskulde, hvor der er med. Han nok en herovre. Han har intet liv. Han er død. Nej, lige på min røv, var det? I like it. Suger dig simpelthen fast i min numse, det er... Uff. Vi skal ret langt. Vi kan faktisk ikke komme længere end der, vi skal. Okay. Jeg ved, jeg kunne trække dig. Ja, det kunne være meget sket. Det er smart, at hænger fast igen der under din bygning. Ui. What the fuck? Vi skal lige ned her, Mats. Ja. Jeg sætter dig hernede. There you go. Ain't nok. Han er på mig. Han skal bare op. Det overlever. Jeg skal nødt til at løbe det. Det overlever han heller ikke. Nej. Jeg er den død med mere som I gør. Ved du hvad? Han tog strømmen. Han kommer ikke op igen. Og jeg er død. Jeg tror heller ikke, han får ham op. Jeg gider bussen lige pludselig være sød der. Mhm. Husk det for! Nej, nej, jeg glemte! Nej! Du sagde ordet bus, så tænkte jeg, åh ja. Ellers havde jeg glemt det selv. I'm so stupid! Jeg har ikke fået en eneste til den challenge i dag heller. Det er bare, da du sagde det, ikke? Også min reaktion var bare tryk på mellemrum. Forkert det knap. Læve, læve. Jeg kan ikke markere den. Oh, jo. Hvordan skal du have en ny tastatur? Aldrig. Ah, okay. Den godt tåle... Den virker fint. Okay. Der er ikke noget problem. Altså, jeg spillede også engang masser af vand i det Lone Beams' tastatur. Der var den ved at gå i stykker. Så trykker jeg bare D ned, og så gik jeg bare tiden hen. Ah. Jeg spilte engang kaffe i mit tastatur. Men det kunne nok holde til, eller hvad? Der er sådan et par knapper, der er lidt mere klistret, end I plejer. Men det er ikke nat lige nu. Okay, ved du hvad, jeg fucking skyder hele mit liv derovre. Fair nok. Nogle bandage med. Nå, kommer lige overhaler dig. Ja, men det er også fedt, du ikke dobbeltklikker. Det er faktisk rigtig fedt. Bare vent til i morgen, så kan vi komme i gang. Så er der vort og ræs. Ja. Dag. Oh my god, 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 det er dag. Det er rigtig uheldigt, hvis du ikke når på den. Kom så! Jeg tror faktisk, det er noget i dag. Nej, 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 don't do this to me. Helt og aldeles super duper. Det er så uheldigt, det vil jeg give dig. My life. Jeg tror, min makker er her nu, og prøver at dræbe ham. Det var faktisk ikke helt. Jeg er lige lidt sådan her. Bare sneaky sneaky at tage mit kort, så skylder du bare helt. Det er nok det. Okay, what? Det er ikke taget kortet? Okay. Jeg kan bolle. Så bare... Jeg skal lige dø ham, jeg har ikke taget. Prøv, han er ikke død endnu. Okay. Du skader ikke så meget på. Nej, det synes jeg heller ikke, han gør. Ind! Den kan ikke gå ind. Nå, jeg spammede i. Med... Kom, nu er det med flere masser. Au! Ja, han skældede mig med det. Au. Hvad nu mere? Jeg ved det ikke. Ja, den ene han ramte med en sniper. En nok. Kommer! Bitches! Han har bare skældet ham der. Hvorfor er det, man ikke kan bygge det? Ej, død nu.
Ja, du skal lige huske at lave guld, måske. Det kunne være rigtig god idé. Kom her! Kom her! Jeg nåede ikke lune nogen af dem, så jeg har ikke noget healing. The baller is not next to me, and the baller has spotted me. Ret den her. Oh fuck, okay. Du kan ikke sige det, så bliver bare pæn. Buschefør. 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 Men vi lige, det er klar dag, så ja, du får ikke noget at lande der. Det er 100% den der. Det er et rigtig træls sted at være lige nu. Nej, glemte mig så meget. Det glemte jeg også. Billy, så havde du sagt det. Oh my god. So funny. Det var den sværeste challenge i verden, det er at tage buschefør. Det går op i lobbyen, og så lige vil glemme med det. Oh my god. Giv mig en combat shotgun. Ja tak, der var egentlig guld, det er også fint. Minisaver, du kan holde dem. Your prayers were heard. Yes. Hola! Peekaboo! Oh shit. Ja, de peekaboo begge til mig. Jeg ramte dem begge til mig. Jeg har chok til dig. Kalkulat, jeg synes godt nok, jeg har lagt ned mange gange. Ja, det var ikke. Op og ned, ned og op. Grisen på i grænen, stop. Ja, også det. Okay, what? Skal jeg lægge lige over på dem, men jeg har hurtigt ikke nærheden af dig. Den ene er det rigtig heldigt. Og så stiger jeg på den, indtil den kan tages. Hvorfor er det altid sekund efter, jeg hopper, at jeg kommer til at tænke på? Nej. Dumme buschauffør. Oh my god! Nå, no, fik jeg lige ansigt. Åh, fik et hjertestop her. Han healer. Ja, ja. Godt, du lige fjerner den væg, der er det. Perfekt. Kan jeg kaste op luften? Griden! Oh shit! Fuck, det du er lang! Wow, du... Wow. Jeg har to pinsæt. Ah, okay. Og så ej, jeg vil lige købe noget der. Og din skar. Wow! Nej, vent! Jeg kan ikke nå at flyve på dem her, så ved du det. Jo. Og så... Overhovedet... Der var ikke meget fremad. Nej, det er heller ikke rigtigt. Gå sådan lidt. Han lagde mig! Lama. Eller en søhest. Søhest. Kan man køre den over med en quad egentlig? Headshot. Kan man ikke gøre det? Hvad var man her? Jo. Og den her vej. Yeet! Oh shit, det kommer til at gå galt der. Nej, glemt. Perfekt. Det var troligt, vi ikke havde forholdet dem, hvis det nu. Det går lidt bedre den her gang. Og siger, at nu går det galt. Ja. Men det er ikke lidt bedre. Hvorfor ser vi ikke nogen mennesker? Det går da galt, ikke? Oh fuck. I wish me a new teammate for Christmas. Yes. Wait, hvorfor er jeg på min pickaxe der? Jamen, det var det, der skete for mig. Jeg slipper så super, den bare lige frem. Jeg døde så godt, kan man så sige. Men, nåede du hende? Han har nemlig. Oh my god, hvor nældig. Push chaufføren! Den her ved mig, tror jeg. Ja. Okay, bro. Ej, det er kæmpe ked af det der, mate. Hello, buddy! Kom ned. Hallo. Jeg burde kalde min video den sværeste challenge i Fortnite. Og så bare... tak buschaufføren, så var der sådan en masse små børn. Nå, det er da ikke særligt til mig. Er du dum eller et dumt, man? One or whatever. Nu siger noget. Det klæder jeg, hvad jeg skal gøre.
Hvor ser mange af egentlig? Jeg tror, der er mange, der begynder at skrive, det er ikke særlig svært. Der er bare nogen, der ikke kan forstå en joke. Ja, præcis. Og når du snakker, så skal forklare min intro, at det er en joke. Eller... Jeg har ingen trap, det hører jeg. Det fatter han sgu ikke. Han er blevet stående i hjørnet. Men vi klarede vores challenge, det var den ene af dem. Gjorde vi det? Ja, vi fik en top 20. Det er en lidt dårlig landing, faktisk. Jeg kan se en lama! Ja, selvfølgelig kan du det. Den der bakke lama der. Den her lama her. Er nok en. Er et bål. Ej, altså jeg hader dem der. Ej, det er sådan. Men han er... Jeg ser ham. Lige sådan kommer for tæt på. Jeg kan ikke se ham. Jeg kan høre ham. Ja, jeg kan. Og Oscar fodbold og Malle, pigen 14. Det er nok nogle danskere. Yes, I was the better girl. Altså, du ligger også nede. Hold nu kæft. Babadab. Hvorfor har alle bare gud aim? Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg er i luften, mand. Når de kommer. Okay. Skønner du bare i stedet for alt det? Det er not fake. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, du kan det er min busk, det her, du. Du ved, jeg ser dig godt. Du har et par bandager her. Tak. Måske lige to mini. Du har to par mini, så. Og så er der også et bål, hvis det er. Vi skal nu se, om hun har launchpad, jo. Hvor er din ven henne? Han kommer nu. Han kommer. Kan vi gå ham op, så han kan komme ind og risse ham, så er vi alle sammen glad for min. Ikke vi får lov. Han, jo, jeg tror ikke, han er med til det. Jo. Han kommer nu. Han er med. Ja, han har en kant. Jeg prøvede. Jeg prøvede at få venner. Det er rigtigt. Du gjorde et forsøg. Det er sgu du. Tredje gang på. Ja. Et par minutter. Jeg prøvede. Ja. Back here. Så er jeg jo lige at tjekke de her kister. Hvor er den gamle bag kriger? Og en sløb, jeg gerne lave med. Åh, oh, den gør den. Jeg har sammen... Nu har du også skarret nede. Hvor er den? Du har taget den, har du ikke? Kom nu her! Hvad? Ja, det kunne du bare sige. Nu når jeg jo for din munition. Hvor fanden skulle jeg vide fra et? Det betyder, kom her. Jeg siger, kom her! Ja, det var det. Hvad skal det ellers betyde? Jeg hørte ikke, kom her. Jeg vil lade have, at jeg kiste det. Tre gange! Åh, ja, det er lucky. Gid ikke en teammate mere. Wow, jeg er et bål. Gid ikke en teammate, så jeg lige til dig med. Ja, dig der på en god tid. Har du fundet venner? Og nu op! Jeg var ved at skude. Jeg tænker, jeg kan lige over at sige hej til dine venner. Bare lige... just in case. Nej, han hoppede igennem min... Vil du være sikker på, at du ikke lige vil være venner endnu igen? Jeg tror, vi er tre. Kan du komme ned fra de tre der? Nej. Oh my god. Er masser for helvede. er du sikker? Nej! Oj! Værsgo. Fine. Kan jeg lige den der? Åh, ja. Lige jeg er blevet babysitter. Han er sådan i leder. Du har 1 HP. Okay. Kæft kædestil. Ej, det er okay. En anden der er alene. Jeg kan ikke lide det. En nok, ikke? En nok, jeg løber. Jeg løber også. Ja. Han ned. Oh god. En tilbage. Du skal ind! Kom ind! Fint! Først lidt. Du er fræt! Du er fisse fræt! Det er det samme. Det er det. Lol. Hvor mange danskere vi mødte? Ja, det er rigtigt. Jeg læste challengen igen. Åh,
Replay, what? Nej, jeg skal ikke. Det er løgn. Oh my god. Are you stupid? Jeg har også trykket replay cinematics. Nu skal jeg se den der cinematic fra, da man startede Fortnite. No. For helvede. Så kommer jeg top 20 nu, så er jeg klar med min challenge. Wow, jeg er kun én. Wow. Som sagt, den sværeste challenge i Fortnite. Ja. Jeg kan se ringen nu, som er en trekant. Right. Det er godt, man skal gøre det fra, hvis man kommer ned på bussen. Det skal man nok. Hvad? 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 Hvad er det? Det er gammel nok til endnu. Ah, okay, okay. Jeg er først om et par dage. Ah, okay. Det var den anden. Tredje og den fjerde. Han er lovet ham, men han er 21 HP, han død. Hvorfor? Han er død. Oh my god. Åh, jeg havde fået et par af med snipers. It's the worst thing ever. Nå, jeg klarede min sværeste challenge i Fortnite nu. Oh shit. Ja.